Tak fordi, at vi må komme her i formiddag og være sammen med her til gudstjenesten. Og øh, så er det, men, hvordan skal man begynde, og hvordan skal man ende. Øh, Betania, ja, kirken her, har betydet, og betyder veldig meget for han og mig. Og har gjort det i mange, mange, mange år. Øh, øh, og Torbens forældre, Peter og Anneliese Madsen, har faktisk... Nej, du må sige det på den måde. Gud bruger mennesker. Gud har altid brugt mennesker. Og Gud fortsætter med at bruge mennesker. Så jeg er vokset op på Bornholm i Pinsekirken i Tegn, og, sandsynligvis har Peter en ligesom altså været på besøg, når jeg var barn. Det, det, er meget muligt. Det kunne godt tænkes, men jeg kendte dem ikke sådan. og den lange historie skal jo gå veldig kort. det er lidt svært med fortsættelsen for mig, fordi så skal vi jo komme tilbage. <laughs> Ikke sandt? Ja, men uh, vi, vi boede faktisk i fire år i Norge, og jeg rejste som evangelist, og jeg havde en mødekampagne ind i Oslo, og jeg blev indlogeret på nogle hjemme, som uh, var bygget for missionærer som var hjemme på Årlov. Og, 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 der mødte jeg mange missionærer. Jeg mødte specielt en, han hedder Gunnar Østrem. Han var, havde været et år i Tanzania, men endte op i, i Kenya. Og vi bad sammen hver eneste dag, og jeg delte mit hjerte med ham om missioner. Og så sagde han, Egon, jeg ved, hvor du skal rejse hen. Nå, sagde jeg, det, det, ved du, det ved jeg jo ikke, men hvor skal jeg rejse ind? Du skal til Tanzania. Og så skal du skrive til Peter en lise ligesom massen. Ah, det, det er jo længe før mobiltelefoner og e-mailer. Det var dengang, vi havde ikke engang skrivemaskine, vi skrev med, med hånden. Uh, det, det, kan jeg jo ikke, det kan jeg jo ikke som bare. Og uh, den her Gunnar, han, han masede på mig, og, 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 før jeg rejste fra sig, havde jeg skrevet brev og sendt, og det tog sådan cirka 5-6 uger, før det nåede sin gitter. Og før jeg fik svaret igen, så var, var der gået en 2-3 måneder, og så stod der, ikke Gunnar, og han er, hvornår kommer I? Wow. Hvordan bærer man sig? Med? Hvordan, hvordan går man det? Og, og, og det, det er jo en lang vandring ikke sant? sandt. Og, men det, det, som er så fantastisk, det er at se at Gud, han er trofast. Han er også udfordrende, men han er altid trofast. Og der hvor vi ingen vej har, der har Gud altid en vej. Så i 1974... Så jeg, jeg ved ikke om det var Annalise eller Peter, det var måske Annalise, Jeg tror, hun var sådan lidt mere drevende. Uh, jeg sagde ikke manipulerende. Hvis det var manipulerende, så var det positivt i alle fald. For de var udsendt af lø, eh, Ebenezer i Kongens Lyngby. Og, og så kontaktede de dem i Kongens Lyngby og sagde, han ikke Egon, de skal komme ud og tage over efter os, og I må invitere ikke ned og holde en mødekampagne. Ikke sige noget andet. Bare invitere dem til en mødekampagne. Og, og, der fik jeg en invitation, og, og i den møde kampagne i Kongens Lyngby i Ebenezer var 1974. Jeg rydder lidt om det var januar eller februar. I august, så var vi sin Gud har brugt altid mennesker. Jeg tror på engle. Jeg tilbærer ikke engle. Og så en sidebemærkning: han har sagt, at hun skulle brænde nogle bøger. Jeg ved godt, hvorfor Gud talte til hende om at brænde bøgerne. Fordi hun var begyndt at planlægge, hvordan hun skulle slå mig ihjel. Nå, nu, nu, jeg, nu må I virkelig bede for mig, altså. For nu får jeg problemer, når vi skal køre herfra. Ej, det mente jeg ikke. Men jeg kommer samme til at sige noget. Jeg ved godt, på forhånd, ikke skal sige det, men her leder os ikke ind i fristelse, men nogle gange, så svarer han ikke den bøn. Så, <laughs> jeg kan jo ikke stå og fortælle jer hele historien, men jeg sad her og, og tænkte på, hvorfor? Hvor, hvor, hvor. Så Jesus, han passer ind i in enhver kultur. Han passer ind i Blåhøje. Han passer ind i Bornholm. Han passer ind i Afrika. Det er mange forskellige stammer, men i mange forskellige stammerkulturer. Så for 30 år siden, så byggede vi vores hus. Udkanten af Rusja by. Øh, dengang var det en Masajlandsby. Rigtig slet en Masajlandsby. Hytterne, som vi kalder det, de kalder det hus, men for os er det hytter. Det er bygget med strå og grene og kummer og mudder. Og det var et helt anderledes end som der i dag. For I dag er det der slet ikke. I dag er det, er med de selve, byen. Men så hver eneste aften, når, når de her marseille kom hjem, så, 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 så gav det et signal. Og jeg, ikke, jeg, vidste ikke, hvad det betød, men de, hver aften de kom hjem, så... Uh! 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 Og jeg tænkte, hvad betyder det egentlig? Hvad betyder det? Og det vil vi kunne sidde hjemme, og vi, vi, vi ja, røgn for alle bålene, de kom ind i vores hus, og børnene, de larmede og lejede og græd, og så kom far hjem, og han var fuld, og han bankede konerne. For de havde flere koner. Men det der, Woo! Og jeg spurgte, jeg spurgte folk, hvad betyder det, hvad betyder det? Jeg spurgte mig, hvor vagter, de var masseier, dem som, som holdt vagt om, om vores hus, og når vi ikke var hjemme, holdt vagt, når vi var hjemme at ah, de vil ikke fortælle, hvad det betød. Så en dag, så efter lang, lang stykke tid, fordi så i mellemtiden, så tænkte jeg, okay, så begynder jeg også at gøre det. Hver gang jeg hørte det om aftenen, så gav jeg igen så. Og når jeg kom hjem, så. Woo! Men en dag, så siger jeg til Emanuel, som, som, stadigvæk arbejder sammen med os, og han har mig sagt, Emanuel, nu må du, altså du skal fortælle mig, hvad det betyder. Og hvis en afrikaner kan rødme, så rødmer han i hvert fald. Det, han, det havde han altså ikke lyst til, men jeg tvang for nu måtte jeg vide, hvad det betyder. Langt om længe, så fik jeg det ud af ham. Se mig, i mændene, de unge mændene, når de vokser op, så, så, skal, de, så skal de, gå igennem en manddomsprøve. Jeg tror ikke, man har det her i Blåhøj, eller Brand, eller Karstofte, eller hvad det hedder. Men en manddomsprøve, og, det, og det, det gør man hver syvende år, så samler man de sammen i grupper. Og det kan være en gruppe på 20, det kan være en gruppe på 100, og så er det et helt ritual, og heldigvis har det forandret så meget, for det var meget okultisk og, og meget smertefuldt, der nogle af de her drenge, de overlevede aldrig. Men når de så gik igennem det her manddomsprøve, <clears throat> så betyder det, at når de gifter sig, så har vi lov til at besøge hverandres koner. Kulturelt, Helt legalt. Men når de kommer hjem om aftenen, så er de nødt til at give et signal. Fordi hvis min kammerat er i sengen med min kone, så må jeg ikke møde ham i døren. Han skal være gået. Det er okay, at han besøger min kone, men vi kan ikke mødes i døren. Derfor er signalet. Nu skal du godt være færdig og komme ud, for nu kommer jeg hjem til min bomber. Så hver gang jeg kommer hjem om aftenen, så... Woo! Nej, jeg har ikke gået igennem andre prøven. Og desuden så... Så, så nogen, nogen, Jeg har mødt nogle mennesker, selvfølgelig ikke her, men, men andre steder, som er, er sure og på missionærerne, og så siger de, I ødelægger folks Ja. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Det, som ikke er Gud velbehageligt, det fjerner evangeliet i sig selv. Helt automatisk. Det er der er meget godt i den danske kultur, men der er også noget, som Gud burde fjerne fra os. Ikke sandt? Ikke sandt? Så for lov at opleve det. Komme tilbage til singida, vi havde nabostamme, som er Barabajk-stammen. Wamanati, som er øgenavnet. Jeg husker, når vi kom, at når du kørte af hovedvejen forbi det område, så stod der myndighederne sat op et skilt til chaufførerne. Ikke stop her, du kan blive dræbt. Det var jo meget spændende. Tænk, hvis det stod her ved Karstof, når du kørte ind, uh, byskiltet der, ikke stop her, her kan du blive slået ihjel. Det var det, der stod. Så de tænkte, at det vil jeg da gerne vide. Hvorfor? Hvorfor? Hvorfor er det sådan, at man kan blive slået ihjel? Så Barabajstammen havde det sådan dengang, at de unge mænd kunne ikke få lov at gifte sig, med mindre de havde dræbt med spyd. Ikke noget andet våben. Tre valgmuligheder. En elefant, der skal spyd til. Eller en løve. Det finder sted. Til og med den dag i dag. Eller et menneske, men ikke fra deres egen stamme. Så de trængte ind i nabostammerne og slog en del mennesker hjælp for, at de kunne få lov til at blive gift. Ellers skulle de ikke få lov til det. Og jeg fik det bare sådan at sige. Jeg, jeg, jeg det ved jeg ikke, hvor, men, men jeg, jeg oplevede bare sådan, der, for de myndighederne, jeg gjorde alt for at fjerne den del af kulturen, men det mislykkedes igen og igen og igen. Og jeg var helt, vi var helt nye missionærer, og helt unge. Jeg tænkte, jamen Jesus han kan, Jesus han kan. Jesus han kan. Hvordan kan Jesus gøre det? Når, de må da først og fremmest høre om Jesus. Så jeg købte sådan en lille højtaler og satte op på taget i min bil, og en lille øh, forstærker og en mikrofon, og så kørte jeg ud til dem, mand. Og så fik jeg fat i øh, deres leder, og, og, og det, var, det var faktisk meget festligt, fordi øh, han har jo aldrig siddet i en bil. Det er ingen, der, som tænker på. Så for få ham ind i bagsædet og sidde i bagsædet, det var nærmest komisk. Og så giver jeg ham en mikrofon og forsøger at forklare, nu skal du fortælle dine, dine, dine altså folk, øh, at vi skal mødes under, under 30, hvor I samles. Og da han talte, så kom lyden ud igennem højtalerne. Der var det lige før jeg var heksedoktor. Det var magisk. Og vi kørte, og vi kørte, og vi kørte, og han talte, og han talte, jeg forstod ingenting, for han talte det samme sprog. Og så kom vi langt om længe til træer, og så siger han det her, og så sidder vi nede og venter, og så kommer de ud af buskagen. Buskagen sætter sig ned under træet. Og jeg er helt og helt ny og ung, og jeg kigger, og jeg bliver nærmest chokeret, fordi alle kvinderne, de var <tøk> topløse. Hvordan prædiker man til topløse kvinder? Ja, hvordan gør man det? Og det er sådan, det, altså ikke en det, det men det, det lugter ikke så godt heller. Fordi alle kvinder havde sådan en skøn, skinneskørte på, og, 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 og det har ligget mindst tre måneder i urin for at blive garvet. Vi har sådan hængende derhjemme, der er hængt der i mindst 30 år. Det lugter fremdeles. Og så er der tusindvis af fluer. Og så skulle Egon fra Bornholm prædike evangeliet med en tolk, som ikke var en kristen, for der var ingen kristne på det tidspunkt. Jeg fik fat i en ung mand, som forstod Kisvaheli, og jeg var dårlig i Kisvaheli. Jeg skulle lære Kisvaheli. Men se, Gud han er så fantastisk. Så bare du nævner Jesus. Og så vil jeg bede for dem, men ingen vil bede for. Ingen. Jeg forsøgte at presse på, men ingen ville bede for. så. Så sank med hjerte. Jeg kørte hjem uden at bede for nogen, så jeg tænkte jeg efter nogle måneder, jeg må prøve en gang til. Så kørte jeg ud igen. Jeg kom aldrig ud af bilen, for de var så vrede på mig, så de kastede sten på bilen. Bang! Jeg kørte hjem igen. Så går der flere år. Og jeg havde René Justesen med. Og myndighederne har bygget en skole. Jeg er allieret mig med skolelærerne. Underviste børnene om Jesus. Og så kommer René ind, og han er lige bleg. Ikke Vi må flygte, de slår andre ihjel. To nabostammer havde besluttet, at nu er det mere end nok. Vi kan ikke leve på den her måde, så de er glade krig ja, Så vi flygtede. Kørte derfra. Det der skete, det var, at stammen blev spredt ud over hele Tanzania. Og der kommer vi rundt forskellige steder i Tanzania og prædiker evangeliet. Hvem tror du, der kommer frem og bliver frelst? i folk For de blev spredt over hele landet. Og efter nogle år, så får de lov til at vende hjem igen og skiltet på hovedvejen det bliver taget ned Fordi kulturen har forandret sig I dag er der mange, mange, mange kirker Man slår ikke vandre ihjel længere eller. Så jeg ved at Evangeliet kan Men se det var egentlig En sådan jeg, jeg blev taget lidt til fange af det For jeg blev så grebet af det at Jesus han kan Når, når jeg, når jeg tænker, tænker på det der billede hvor yngste datter Hun er endnu ikke født Hun blev født i Machiongo Lille uh, hospital ude i bushen. Gud han kan. Gud vil. Gud han er trofast. Men for mig, eller for os, der er mange, der er mange, der er mange typer af, af alt efter det kaldes, som Gud giver os. Det, som er det vigtigste for os, det er, at evangeliet det bliver forkyndt. Så den video, som, som I kørte der, ude i den lille landsby, der var der så mange besat vi kan læse om i Nyt Testament om mennesker, som er besat af dæmoner, ikke sandt? Øhm, virkelig. Lørdag aften, det gør vi altid, efter, efter mødet, der slutter, så inviterer vi de ledende pastorer sammen med vores timer, så, så så bespiser vi dem, og så er det så måde at sige tak for denne gang, og, og Gud velsigne jer. Ja. Og så kom de her pastorer ikke kunne jeg ikke forstå, at vi sad og ventede, sad og ventede, sad og sad og ventede. Og når det endelig kom meget, meget for sent, så siger undskyld, vi kommer for sent her. Men, når folk tog hjem, gik hjem, for de går, meget, det, der, der, næsten ingen af dem derude, som har biler og kører i, måske motorcykler eller cykler, så kom de tilbage og sagde, i må komme og hjælpe os, for de nemonbesatte, de ligger på vejen, eller i grøften, eller under træet, og kan ikke komme videre. Så vi måtte ud og samle dem op og sætte dem fri i Jesu navn. Der gør det ikke noget, de kommer for sent til middagen. Så har jeg lyst til at vise jer en video. Det er nummer fem. Vi beder med mennesker til frelse. Når vi kalder folk frem for at blive frelst, så beder de sammen med os. Vi leder dem med bøn. Og så møder jeg, ikke her, men nogle steder, nogle kristne, de angriber og siger, det er der ikke nok bare at bede en bøn sammen med dem. Nej, men det er begyndelsen. Og der sker noget. Jeg har bare lyst at I skal se. Se den flok, som kommer frem til forbøn, og høre, hvordan de beder sammen med os, når vi beder. Kan vi, kan vi finde den? Nami ni natumaini na wewe Leo naomba mungu ni samehe Zambi zangu zote Naomba uniokoe Naomba uniokoe Jeg ber om at du frelser mig Tror du ikke hvis et menneske ber til Gud om at han vil frelse Det menneske at Gud vil gøre det Det er Guds hjerte Han gør det Uh, nu Torben nævnte du at Vilja har sagt, at vi har prædiket for en million mennesker. Uh, det er langt underdrevet. Langt underdrevet. Vi har registreret langt over, nu kan jeg ikke huske det længere, uh, men langt over en million mennesker, som er registreret frelst. Vet med det frelse for første gang i deres liv. Alle bliver registreret, og alle bliver givet over til de lokale menigheder, som vi samarbejder med, for at gøre opfølgningsarbejdet så jeg nævnte jeg det her Barabæk-stamme i Basutu, som ligger i området med Barabæk-folket. Det er, ikke så, er det to år nu, siden vi var der sidst og havde en mødekampagne. Så er vi seminar om formiddagen. Seminar, det betyder, at vi underviser mennesker, pastorerne og lederne. Og dem, som kommer i Guds ord, og tager tid til at undervise dem i Guds ord. Og vi kunne ikke finde en bygning, der var stor nok. Det kan jeg godt lide. Helt ærligt, det kan jeg godt lide er undervisning. Det er ikke sandt. Det kan jeg virkelig godt lide. Så, vi, så vi fandt en kirkebygning, som var under opbygning, men altså, der var faktisk ingenting. Vægene var begyndt at komme lidt op, og der var ikke noget tag. Og, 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 så vi fandt nogle processionsstykker og hængte det op, så de kunne få lidt skygge. Og, og så har jeg bare lyst til, det næste video, som er nummer 16, at de ser, hvordan det er, når afrikanerne beder. Så er de fleste af dem til at bære bækstammen. På en menneskealder så kan Gud forandre en hel nationer Og endda kortere en der menneskealder. Et nu i et øjeblik. Ja, så så øh, jeg glemte at give jer skriftet. For jeg, jeg, jeg er jo missionær, så jeg blev så grebet af det var være missionær. <laughs> Ikke sånt? Men i Filippobrevet, der siger Paulus, i, i vers, fra vers 13 er det, men det ene gør jeg, jeg glemmer, hvad der ligger bagude, og strækker mig frem mod det, der ligger forude. Jeg jager mod målet, efter sejrsprisen, som Gud fra himlen kalder os til i Kristus Jesus. Jager imod målet. Jager. Så vidt jeg forstår dansk, selvom jeg... Ja, Bornholmer, og efter han er blevet blandet. Så tror jeg nok, at det med jaget, det har ikke noget med at gå på jagt, og alligevel så har det noget med at gå på jagt. Man er efter byttet. Ikke sandt? Det er ikke altid byttet kommer til en selv. Man gør noget for at nå det mål. Men for mig, det at jage, det betyder også, at man er målbestemt, går efter noget, og måske ikke alene går, men også løber en gang imellem ja. Yeah, efter målet. Så spørgsmålet er, hvad målet er for dig i dag? Vi lever kun en gang, og Gud bruger vores vor liv. Hvad er dit mål? Så for mig som evangelist, som har rejst Tanzania tyndt, og ikke alene i Tanzania, nu rejser vi mange andre steder, hvor det spreder sig over til nabolanden og andre steder i verden også så er det også blevet vigtigt, for det, det tænkte jeg ikke så meget på tidligere, jeg bare evangelister, jeg skal ud prædike evangeliet, skal være det vil eller ej. <laughs> ikke sandt? Det er vigtigt, at vi bygger nogle, eller skaber nogle ledere, som kan føre det videre. Så når vi, vi startede vores bibelskole med tre elever, faktisk det var Rubens kontor, lille kontor, tre elever. Jeg var ikke særlig begejstret. Gud elsker den enkelt. Selvfølgelig gør han det. Men som evangelist, jeg, jeg, tre elever. Det var godt nok tungt at undervise. Men i dag, i dag, jeg har forsøgt at regne lidt på det, det er nogle gange lidt svært, men minimum 5.000 mennesker, som er tjeneste, har gået igennem vores bibelskole. Minimum. 5.000. Og det er så fantastisk. her for Det er så mange år siden, men, men hjemme ved vores hus udenfor på den ene side, der er der en mark, og, og der kom sådan en gruppe unge gutter og spilte fodbold. Og, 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 og så en eftermiddag, søndag eftermiddag, vi sidder ude på terrassen og, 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 og drikker kaffe, så stiller han det tåbelige spørgsmål, du skulle vel ikke have en fodbold? Jeg mener, kvinder hører så mange ting. Men hvorfor skulle han have en fodbold? Hun, hun kan ikke engang lige at se på fodbold. Og hans reaktion var jo, nej, hvor, hvorfor skulle jeg have det? Jeg sagde, jamen, de der gutter derude, drengene, deres fodbold, det er hjemmelavet fodbold, det er tøjstykker, det er plastik, som er bundet sammen. Og, og vi får så mange ting. Du skulle vel ikke have en fodbold, som... Nej, det har jeg det ikke. Men pludselig rejste hun sig og gik ind og kom ud med en helt ny fodbold. Og en pumpe. Så jeg går ud på den anden side af og kalder på drengen og siger, drengen. Jeg synes, det er alle tider, at I spiller fodbold herude. Det er ikke min grund, men det er, jeg er sikkert lov til at spille fodbold. Der. Og det er da bedre, end som at rende rundt i byen og gøre en masse dumme ting. Så i dag så vil jeg gerne være sige jer med en helt ny leder fodbold. Deres øjne de blev så store. Det var jul. Vi pumpede den op. Og, og jeg gav den til, den dem, så gik jeg ind igen. Tre, fire dage efter, så fik jeg et brev fra drengene. Hvor de takkede for fodbolden. Og til sidst så står der, vil du være vores far? Ikke kun fordi jeg gav dem fodbold, men fordi jeg faderløs så mange af dem. Så jeg tænkte, at det er lidt vanskeligt for mig at være far, men jeg, vi arrangeret noget, så at, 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 at nogle andre bliver far for dem. Og faktisk i dag er det en fodboldklub. Og i, i dag er der nogen af drengene professionelle fodboldspillere i Tanzania, for, for betalt for at spille fodbold. En fodbold! Ja, jeg er må mig målet. Det behøver ikke altid være så voldsomt og så stort. Gud kan bruge hvad som helst. Så går der en del år, og vi får eh, nye elever ind på bibelskolen, og, og jeg underviser for første gang, de her nye elever. Og så der til højre for mig, når jeg så underviser, så sidder der en mand, ung mand. Jeg tænker, hvem, hvem er han? Ham, ham har jeg set, altså. Hvem er han? Jeg kunne bare ikke få det på plads, så jeg måtte vente, det blev pause, så kalder jeg på ham, kom her, og fortæl mig, hvem er du? Og så... Så slår han ud i en stor latter og siger, kender du mig ikke igen? Så siger, nej, der er et eller andet. Sagde, Jamen, det var mig, der skrev brevet til dig og takkede for fodbolden. Han hedder Frank. Frank Molelle. I dag er han pastor. Han plantede en ny kirke. En fodbold. Jeg i imod må målet. Du ved aldrig, hvad Gud kan gøre gennem dig. Når det hjemme mod målet. Jeg ved godt, at det endelige mål, der er i himmelen, er sejrsprisen, ikke sandt? Og, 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 og måske skulle jeg ikke sige det, men nogle gange, så, så kan man jo tabe humøret, og ligesom, og når vi gjort så meget, når vi gjort alt, og det, og det ene og det andet, så Gud, hvis du ikke giver mig en ordentlig sejrspris i himlen, så det hjælper ikke at tro Gud. Men du har lov at tænke. Du har lov til at føle og alligevel være trofast. Og jeg tror på, at vi alle sammen har den, det overordnede mål, den sejrspris i himlen. Så nogen siger, er det ikke lidt egoistisk? Jo, ja, nej, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men når Bibelen siger, at Gud han har forberedt en sejrspris for os, hvorfor ikke jeg efter? Hvorfor ikke jeg det efter? Så vi jager efter sejrsprisen. Absolut tænke på det igen og igen og igen og igen. Og, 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 og nu nævnte Torben noget om alderen, jeg skal ikke sige, jeg, jeg, er jo lidt mere end 54, men ikke så meget mere. <clears throat> og så er der nogen, der tænker, når de, når de bliver sådan gamle ikke sådan, hvornår holder de op? Holder op, mand! Nej, vi vil højere op. Vi vil længere frem. Så længe vi kan tænke normalt og fungere normalt, Gud kan stadigvæk bruge os. Når jeg bruger en fodbold, så kan jeg bruge en gammel mand en tagen. Dem så har tydeligvis noget, at de kan udlægge det. Ja, efter målet. Vi har taget en beslutning om, at det sidste kapitel i livsbogen skal blive det bedste kapitel. Og det bliver det. Det bliver det. Så øh, pludselig så, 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 til Gud giver mennesker idéer. Uh, vi har vores bibelskole på vores base derhjemme, men vi har, har cirka 40 bibelskoler rundt omkring i landet. Det er ikke bygninger, vi har bygget. Vi har os sammen med kirkerne. Og så er det meget billigere og lettere for dem at komme ind og læse, uh, for de kan køre ind om morgenen og køre hjem om aftenen. Og så har vi udvidet vores undervisningsprogram. For det er selvfølgelig at er det Guds ord, men det er også, hvordan bygger vi et kristent samfund? Samfundet tilhører ikke djævlen Hvordan kan vi bygge et kristens samfund på Guds ord Og når vi begyndte med det så Så var der så mange kristne Som ikke er prædikanter eller pastor Men, men mennesker Som er, øh, er kristne Men arbejder i forskellige positioner i samfundet Som blev så interesseret i det Så for 3-4 år siden Så undervisningsministeren i Tanzania Han læste på vores bibelskole Ja, yeah, nu ved jeg godt, hvad nogen tænker. Nu må du ikke blive hårdmodig. Jeg er for gammel til at blive hårdmodig. Men jeg bliver stadigvæk begejstret. Jeg bliver stadigvæk så begejstret. Sidste år graduerede, jeg kan ikke huske, hvad det er på dansk, men uh, uh, politichefen i Arusha læste for vores bibelskole. Politifolk, militærfolk, myndighedspersoner. Forrige år den nærmeste medarbejder til vores præsident, gik på vores bibelskole. Evangeliet er ikke givet os, for at vi skal gemme det et, hjørne. Bibelen siger, at vi skal have lys og være salt. Og jeg tror aldrig, at troen specielt om mig selv. Tværtimod, tvært imod, Når jeg voksede op i Thailand, så kom jeg tilfældigvis til at overhøre en samtale med min, min, farfar og en anden mand i kirken. Min farfar vidste ikke, at jeg var i nærheden. Ellers har han aldrig sagt det. Men, men, den anden mand siger til min farfar, det er et barnebarn, Egon. Jeg tror, at Gud har kaldet ham. Så siger min farfar, Egon! Nej, <laughs> Gud har da aldrig kaldet ham. Han kan jo ikke prædike en prædiken. Nogle gange så siger jeg det farfar, hvis du kan høre og se, prøv lige at se. Det kan godt være, at jeg ikke kan prædike, men jeg kan bede for mennesker, så de bliver frelst. Jeg kan bede for de syge, så de kan blive helbredt. Jeg kan kaste de under ud Og i alle fald det, som jeg har erfaret og oplevet, det som jeg tror er rigtigt ud fra Guds ord, det kan jeg undervise andre om. Så jeg har lyst til dem. Jeg skal forsøge rundt runde dag og tage jer med til graduationen. Så er der nogen, der siger, hvorfor har de sådan nogle kapper på og hatte på? Det er inspireret fra en helt anden kultur. Det betyder vældig meget for afrikanerne, at, det bliver højtid. Så er der nogen, der siger, er I blevet katolikker? <laughs> katolikker? Jeg er født pinsven, og jeg er stadigvæk pindsven. Det er højtid. Ikke bare de, de får et stykke papir, men de har bestået eksamen. Nogle gange, når jeg læser, læser øh, eksamensopgaverne, så, så jeg siger jeg, tak Gud, det er ikke mig, der skal op til eksamen. Tak fordi jeg, jeg er lærer, og jeg behøver ikke gå op til eksamen, for det er ikke så lige så let at svare på alt det der, der skal svares på. Men det går de. December sidste år, 756 bestod eksamen. 10 af dem Ph.D. en doktorgrad. Flere hundrede af dem en mastergrad. Jeg har lyst til at tage jer med til, til den dag. Og, og, og det er video nummer 12. synger og Asante. Jeg siger tak. De sang en taknemmelig sang til Gud for hans trofasthed og hans hjælp igennem deres liv. Jeg ved, min tid er forbi. Vi er jo målet. Vi er jo målet. Der er ikke noget, der hedder pensioner. Vi jager mod målet. Der er ingen aldersgrænse. Vi jager mod målet. Men jeg synes, jeg kan vise jer en video mere. Gå der, går der Vi har børneskoler. Så Gud, ja, Gud, nogle gange, Gud, ikke hør det her, men nogle gange kan jeg ikke forstå mig på Gud. Så jeg så ærlig, som jeg kan være. Og det er lidt risikabelt at sige, men i Betanien Bløj, tror jeg, jeg kan sige det. Det skal selvfølgelig forklares, ikke sådan? Forstår jeg alt, hvad Gud han gør? Nej. Når jeg gik i skole, så havde jeg i skolen. Jeg kunne bestemt ikke lærerne. Og jo hurtigere jeg kunne komme ud af skolen, jo bedre var det. For jeg ville overtage min fars fiskevirksomhed. Hvert år så fik vi eksamensbøger med hjem. Og forældrene skulle underskrive, jeg gemte dem. For det var ikke godt, der stod i eksamenspapirerne hos mig. Men så stod der alt det lærerne skrev, hvis Egon vil, kan han gøre det bedre. Men Egon vil ikke. Og hvert år var den en pine, indtil min far sagde, jeg ved, du har eksamensbogen med hjem. Jeg skal underskrive den. Find den frem. Mm, den prædiken, jeg fik af ham bagefter, glemmer mig aldrig. Chokerende røstende, En gydende. Ja, yeah, ja, yeah, far, jeg lover at gøre det bedre gjorde det aldrig. Så lægger det Gud sådan til rette for os i vores missionsarbejde. Vi har børneskoler. Jeg interesserer mig ikke for skolen så meget, men jeg synes, det er fantastisk med børnene. At et, du kan give dem en god uddannelse, men samtidig er det kristne skoler. Jeg ville ikke have en, en eneste skole, hvis det ikke var kristen. Og det er absolut kristen. Vi bærer med dem hver eneste dag. Vi underviser dem i Guds ord. Vi har tilbedelse, vi har lovsang, og vi, har, og vi priser Herren sammen. Og når de skal op til eksamen, så kommer de og siger, Bæ for os, vi skal op til eksamen. Ja, men de skal læse jeres lektier. Ja, men det skal vi nok, men alligevel. Og så kommer de og siger i kirken, nu må I bede for os, for vi skal op til eksamen. Nogle af tingene er så svære. Og så kommer de frem til forbønne i kirken. Og selvfølgelig beder vi for dem. Og så består de eksamen. For Gud hjælper dem når du ved om hvilke forhold disse børn kommer fra, så smelter hjertet. Gud giver dem frem. Og jeg skal vise jer en lille video, men for nogle år siden, hvor luften om Kilimanjaro Airport, vi skulle rejse. Så kommer der en mand, han arbejdede derude, kigger på mig, hilser på mig, er bødelig, som de gør. Og jeg svarer igen, men jeg kendte dem ikke. Så siger han, kender du mig ikke? Ej, så altså, det synes jeg ikke, jeg er gået på din skole, og så kender du mig ikke. <laughs> så lad os se, se video nummer 21. Vi har samlet dem ud i går, nogen af eleverne. Vi må have lyd på. det er dig, vi tilbeder Gud. Vi har fire sådanne skoler, cirka tusinde elever på nuværende tidspunkt. Tænk på fremtiden. Tænk på fremtiden. Vi jager mig målet. Og så ved jeg, at der er stationer undervejs. Og så ved jeg også, at vi nogle gange mislykkes. Og, og der er ingen af jer, som har mislykkes på nogen områder, men det har jeg. Men vi jager alligevel. Vi jager alligevel. Selvom vi føler, at vi, vi ikke gør det godt nok, eller vi kunne have gjort det bedre. Eller der er nogen ting, som vi fortryder. Men vi er alligevel efter målet. Se, djævlerne hader sådanne kristne skoler. Hader sådanne kristne skoler. Men Gud elsker sådanne kristne skoler. Gud elsker sådanne børn. Gud elsker dem. Og derfor bør vi også elske dem så her, afslutningsvis, før vi skal bede sammen, jeg, jeg, jeg oplever det bare sådan i mit hjerte her, i form af, at der er sikkert nogen, som siger, ja, det gik ikke, som jeg tænkte, det skulle gå. Sådan har jeg også tænkt mange gange. Men når vi er ærlige, og oprigtige og søger Gud, så retter han ikke alene op på det, men han gør det bedre. Gør det bedre. Vi har en, en partner, en søsterkirke i Bujumbura, Burundi. Et par gange har jeg forsøgt at komme ind, og jeg følte ikke, det var tiden, og det var rigtigt. Og, og for, men for godt over fire år siden var der en ung mand, som hedder Erik, som Gud kaldte, og fik en masse modstand og masser af kampe. Og det er sådan anden side af sagen. Men han måtte bare starte en ny en kirke helt fra bunden af fire år efter er der 5.000 medlemmer. Jeg troede ikke, det var sandt, før vi selv var der sidste år i december, måned, han og mig. Der er 5.000. Og det er på møderne. Fire år. Det er næsten sådan, at man kan miste pusten. Ikke sådan? Så hurtigt. Ja, selvfølgelig, når det går så hurtigt, så er der også mange andre udfordringer, som følger med. Men frelst den ene vej i kirkebygningerne, den var fyldt med krykker og kørestoler og korsetter af mennesker, som var blevet helbredt i møderne og blev hængt op. Og så var der 3.000, mere end 3.000 briller, som senere og blinde havde kastet fra sig, når de blev helbredt på møderne. Jeg har aldrig set så mange briller før. Og, og hvis jeg kun have læst om det, eller hørt om det, så kunne det være, at jeg var lidt mistænkelig. Men fordi vi selv var der, og vi var en del af det, Åh, oh, du kunne bare mærke det, du kunne bare mærke det, du kunne bare mærke det. Åh, oh, du kunne bare mærke det. Jeg, jeg tror, I forstår, hvad jeg mener, ikke sådan? Man kunne bare mærke, at Jesus, han havde gjort det, og han fremdeles gør det. han fremdeles er det. Oh, oh, og så sidder vi og snakker med Erik, og så siger Erik, Erik, jeg har egentlig ikke brug for at være pastor længere her. Jeg har et team, som tager kirken. Jeg vil være missionær som dig. Jeg synes, jeg var et dårligt Men det er jeg efter målet. Jeg er efter målet. Så jeg vil gerne sige til dig, at når du åbner din hånd, dit hjerte til Gud, så åbner Gud sin himmel over dig. Jeg er i hvert fald ikke fuldkommen. Har aldrig været fuldkommen. Jeg er heller ikke fuldkommen i morgen, men miraklet finder sted, når jeg kommer til himlen. For der er kun fuldkommende mennesker i himlen. Så jeg har et håb. Jeg har et håb. Så jeg vil bare sige til dig, strid, som Paulus skriver i 2 Timoteus' brev: Den gode strid. Strid. Det er sådan et strid over. Strid. Nu tænker I på, at vi skal kæmpe imod hinanden. Men vi, vi strider for den gode strid. For den gode kamp. Jeg har stridt den gode strid fuldført løbet og bevaret troerne. Noget af det mest rystende for mig, det er at møde prædikanter, som jeg har kendt i årvis, som i sidste ende mister troerne. Hold fast! Nu har jeg retfærdighedens sejrskrans i vente som Herren den retfærdige dommer på den dag vil give mig, og ikke mig alene, men alle dem, som har glædet sig til hans tilsynekomst. Tak fordi I kom. Gud tjener så mennesker, det er kedeligt. Som prædikant, tak fordi I kom. jeg kender ikke alle sammen. Men jeg vil bare sige til jer, Gud, han har en special plan for hver enkelt. Jeg behøver ikke efterligne Torben. Torben behøver ikke efterligne mig. Gud har noget unikt for hver eneste en Hver eneste en. Gud kan bruge børn. Gud kan bruge oldinger. Jeg er en olding. Jeg har alle børn. Tro det eller ej. Og når du er børn, så må du jo være olding. Det er ikke sandt? Hold far. <laughs> jeg strider stadigvæk den gode strid. Jeg har ikke tænkt mig at give mig. Gud har noget for dig. Nogle af jer sidder måske fast, fordi det blev ikke sådan, som I tænkte. Men Gud han har noget nyt for jer. Gud har noget nyt for jer. Gud han har noget nyt for jer. Jeg ved godt, det lyder let at sige, og det er let at sige, men jeg ved også, at det er sandt. Gud har noget nyt. I, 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 I det gamle testament siger Gud, se, jeg gør noget nyt. Og det vil jeg gerne brænde ind i jeres inderste, i ind, jeres hjerte, i jeres tanker. Gud, han er ikke færdig med jer. Gud, han har noget nyt. Både for de mange forskellige tjenester i kirken, men også for det enkelte menneske. Og alt det Gud gør i fremtiden er større end det, som han gjorde i fortiden. Og nu skal jeg sige amen, selvom det er svært. Det er forfærdeligt svært. Men et afrikansk ordsprog siger, at løvene vender sig ikke om og ser tilbage, når der er en lille hund, der bjeffer. Tag en gang til. Løven. Løven er jo der samme en løve. Vender sig ikke om, når en lille hund... Giv det vores yngste, at du har en lille hund, og vi har gået lidt tur med den, den er lille, med den, er, den tror, den er en elefant. Det er ligegyldigt, hvor stor en hund, den møder, den skal bare nedsables. Den ved ikke, at den er lille. Ikke videre, at du er lille. Du er stor i Kristus. Vi ser os tilbage for at være taknemmelige, men vi ser ikke os tilbage for at stoppe op. Vi ser os tilbage til at gå videre, ja, yeah, efter målet.